Hallo. What? Nå, jeg skal lægge mig op på hende her og hende her. Jeg er væk. Jeg har ikke lyst på læberne. Så lige om lidt, så ser I, hvor grimme de er som duller. Hey, jeg ved ikke, hvad du er. Okay, nu fanger vi den. Hej mennesker, nu skal I se mor lægge mig op på hende der. For mig. Hey. Vi starter med noget foundation. Det klæder dig ikke uden pandehår. Nej vel? Jeg hedder Cookie. Ja, og du er en kage. Jeg er en kage. Er det ikke bare vummet? Det er bogstaveligt talt lort, det der. Ved I, at man bruger guano i makeup? Der bliver fældt regnskov på grund af det. Ja! Fældt regnskov! Hold op med dig, du! Der er i hvert fald nogen, der er Jeg synes, regnskov med. ja, sådan bare sådan, medmindre du vil have foundation i din mund, luk øjnene. Ja, det var sådan noget, jeg havde i hovedet, dengang jeg filmede den der I Love YouTube. Tada! Det var det, jeg havde. Det er allerede klamt, ikke for noget, Cookie. Hvor ulækkert. Ja. Fuck, det er klamt. Godt, du ikke har de der Så babykender tager vi en puder. Babykender. Babykender, så er det vel ligesom Henrik. Det er som et decimeten verdensomspændende film. Bare rolig, vi censurerer det væk, når der er ting. Så du får ting i dit hår. I den på dag. Sid stille! Undskyld. Er I klar til at se hende? Det er så lækkert. Jeg fik en snit. Men det er da lige meget. Nu er du i gang med at blive make-up. Nu giver vi hende hvid øjenskyld på, så luk øjnene. Så kommer hun til at ligne en dulle endnu mere. Nej, jeg bruger aldrig hvid. Kun hvis jeg skal lave den der mørk, lyser. Vi starter med et meget tyndt lag helt op til brynen. Og så bagefter tager vi et meget stort lag nederst. Den går fra emo til... Det er næsten helt synd. Ja, det er også der, man virkelig bare kan se en kant. Jeg har faktisk engang haft sådan noget. Bare hvor jeg var mega mørk, og så var meget kraftig kant. Har du været dulle? Jo, startet. Jeg har aldrig været dulle i mit liv. Okay. Det er afhængig af den. Hej igen. Nu er Cookie snart færdig, og hun er dejlig i øjnene. Lille skat, du må ikke gøre det der, fordi vi skal blogge om, hvor klamme duller er. Jeg hader mig altså. Ja, altså bare vent til vi sætter dit hår. Nej, det er simpelthen med hvad? Det vil du ikke vide. Ikke hårspray eller noget, for jeg har lige været i bad i dag. Jeg vil ikke helt blive fedt. Nej, det er ikke puder, det er glimmer. It sparkles and shiny. Så. Twinkle, twinkle, little star. Skal jeg dit hår? Jeg skal nok lade være med. Det gør det ikke. Lige før jeg gjorde det. Men sådan det er dig, der gjorde det. Hvad? Bare hold, det klipper vi ud. Okay. Få noget længere pandehår. Så kunne du lægge sådan en unrated en eller anden ind, hvor du ikke har klippet noget som helst. Unrated version.
Bare roligt, jeg klipper også bøvsen ud. Hvad? Du klipper også hvad ud? Bøvsen ud. Ej, jo. Bøvsen er alt. Bøvsen er